Skal det være så hårdt? Altså, jeg ligger den meget lidt tryg, Cecilia, men din krop den er i voldsomt alarm beredskab. Træk vejret. Kilder altså meget der. Det er din krop, der forsvarer sig. Føler kroppen den? Pas. Skal den føle noget? Kroppen, den føler altid noget. Au! Au! Ja, jeg kan godt mærke det. Jo, det. Hvordan er dit forhold til din mor? Ja! Så. Er I ved at være klar? Et øjeblik. Sådan. Hold da op, den. Jeg vidste ikke, den skulle være så lang. Jamen, du kan bare skrive noget mere på, hvis du har lyst. Nu får jeg det der halsbrand, skat. Er det rigtigt? Mm. Skal jeg ikke have nogen mandler? Åh, det vil være dejligt. Ej, gør rent 2 gange om ugen. Hvad? Altså, vi gør det rent, når der er brug for, og vi gør rent. Og hvorfor står der her, at det er forbudt at flå en hare? Det er, fordi det er rigtig farligt. Jamen, altså, det kunne jeg da aldrig finde på. Det er godt. Jeg er veganer. Er du veganer? Ja. Altså. Nu, baby, skal have kød. Jamen okay, altså hvis du virkelig mener det er alvorligt, så skriver jeg her, at du skal leve vegansk. Så er der balance, ikke? Kunne det være meget sjovt at prøve at være vegetar? Ja. Jeg skal spise kød igen. Yes. Naturlig hjemmefødsel og uden smertestillende. Ej, nu må I lige. Nu er det naturligt at føde sit barn i smerte. Ja, men jeg har ikke tænkt mig at føde nogen andres børn i smerte. Okay, slap af. Du dør ikke af lidt smerte, vel? Nej. Ikke nyresten. Ej, har du også haft nyresten? Ja. Det er det værste. Ja, sindssygt, mand. Hallo. Nu skal bare lige høre, sidder I to og sammenligner jeres små nyresten med vores fødsler, eller hvad? Tror du ikke, du træner til fyraften? Jeg tror egentlig ikke. Jeg tror bare, jeg napper lige en all-nighter, så lige kan få. Ja. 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 Hej, skat. Hvad laver tænke på, om skulle gå i gang med at lave børneværelse? Mm, ikke endnu. Jamen, jeg kunne godt tænke, at måske tog stilling til, hvad for nogle farver der er. Ja, men det bliver jeg ikke endnu. Kan du lige... Skat, jeg er sgu ikke rigtig i stået. Tænder du ikke på mig mere? Jo, selvfølgelig gør det det. Klar og belastende det er at være stanghamrende liderlig hele tiden. Det dur ikke. Det dur ikke. Jeg skal ikke. Ej, hvor du møver, din lille bølle. Nu er du snart færdig, bakke, så må du så godt til at komme ud. Au, så er der kampe, så er der kampe, så er der kampe. Cecilie, vil du låne min 64-salve? Nej, lad os tak. Nej, Cecilie, det er så vigtigt at lytte, når kroppen den taler. Ja, jeg lytter, når kroppen den taler. Og den siger, hvad siger den? Den siger, den har det dejligt. Det er så skønt. Ja, det er fantastisk at være gravid. Okay, det ligner bare stedet. Du er lidt presset. Du er bare der først, ja. Ja, det gør det faktisk. Ja. Det er jeg ikke. Vel? Jeg er helt afslappet. Ikke? Og alle siger, at jeg stråler. Okay. Okay. Jamen, jeg synes faktisk også, at det er... vidunderligt at være gravid. Mm. Særligt fordi jeg slet ikke har taget på. Det er ret utroligt egentlig. Mm. Var du også en lille smule stor til at starte med? Nu er det så omvendt, kan man sige. Mm. Ved du hvad, jeg ikke har? Jeg har ikke nogen strækmærker overhovedet. Okay. Jeg har ikke kastet op en eneste gang, faktisk. Mit hår er kraftigt. Det er så kraftigt! Jeg er lykkelig hele tiden. Det er som om, at den her lille sviske herinde, han knytter sig mere og mere til mig for hver dag, der går. Jeg får at vide, at alle er stråler. Er stråler. Du har sagt, du stråler. Du har lige sagt, du stråler. Det kan du ikke sige igen. Hey, det er altså ikke godt for babyerne, når I råber sådan op. Wow, en belastende type. Jeg ved ikke, hvad hendes problem er. Hvad fanden er hendes problem? Hvad føler kroppen lige nu? Den føler... jeg skal ligge en kæmpe... Kan du også høre en hyletone? Nej.